Hi, mama. Hi, Skat. Her kommer nogen hunde. Jeg kommer op med min bil. Hvad er der sket med min master? Hvad fanden er det? Den der kølerhjelm, den er sgu da bukket, Gex. Motorhjelmen, den er sådan... Den har fået tryk, for den er sådan bukket. Gex, hvad har du lavet ved bilen? Nej, hvad er der sket? Ej, hvor mærkeligt. Der er ikke nogen sidelygte overhovedet. Den er fuldstændig væk. Det er ikke mig. Jeg mener det. Jeg har lavet... Jo, nej. Det der. Blinklyset manglede, men den anden, den lavede jeg, da jeg kørte ind i den hvide bil. Men Gex, hvor mange skader har du lavet? På mig selv eller på andre? På hvor mange skader har du lavet, fordi jeg får altså også mails fra Tryg. Hvem er Tryg? Tryg, det er mit forsikringsselskab, skat. Ja. Og inden du har omringet det er meget mail, hvor man får kundemails. Nej, de skriver om skader. Jamen, du kan jo se, der er nogen, der har taget mit blinklys og mit masterlogo og lavet et hul i min bil og fjernet resten og løftet kølerhjelmen. Den ligner altså en, der har været i krig. Gekko, kører du ind i alting? Nej, jeg har faktisk ikke kørt ind i noget i flere uger. Ja, men jeg kørte ind i 3 biler. Men det er også fordi, folk de kører virkelig dårligt. Det er heller ikke min skyld, at folk de kører ind i mig. Og det er heller ikke min skyld. De mennesker, jeg påkører for eksempel, det er jo dem, der går ind i bilen. Det er jo ærligt, det er ikke min skyld. Og jeg er en god bilist. Jeg har lige lært at køre bil. Jeg har alle reglerne totalt fresh. Gex, jeg er simpelthen til at påpege, at du bliver nødt til at køre lidt bedre. Jamen, jeg har også tænkt mig at købe en ny bil. Nej, det synes jeg, du skulle lade være med. Jeg synes bare, du skal skramle videre i den der. Nu har jeg, ligesom du sagde til mig, du skal have en bil, for du kan smadre den. Nej. Jo. Der er plads til skader på en gammel bil.